Vi har en meget, meget stram tidsplan foran os. Vi har det her rytterforældremøde, og der er en del punkter, vi skal igennem. Og så har vi jo den her præsentation som i Roskilde, hvor vi skal køre herfra senest kl. 3. De punkter, vi skal nå igennem, det er noget omkring løbsprogrammet. Det er adresseliste, lige status på regnskab, bare lige sådan I kan få en orientering om, hvor vi er henne i verden med det. Det er de programpunkter, der er planlagt. Vi har glædet os til at kunne præsentere vores juniorhold. Det her det er den anden præsentation. Det er jo et kombihold. Det er jo RCR Odense, der står for det her juniorhold. Så vi har haft en præsentation i Odense. Det her det er så præsentationen i Roskilde, og det har vi glædet os rigtig meget til. Hvad kommer vi til at se resultater for dig i år? Jeg håber, at jeg kører godt i PDB, og så håber jeg kommer med til VM på den måde. Så målet er en udtalelse til VM? Ja. I år allerede? Ja. Altså, mine egne ambitioner er vel at prøve at være med og kæmpe i fronten af løbet, ikke? Men på holdet har vi jo også nogle løb, som vi gerne prioriterer højt og gerne vil vinde, ikke? Så det er det. Så det er at gøre det godt i de store løb, ja. Det er jo fedt at have noget at gå efter, men jeg vil sige, hvis det er de andre drenge om bagved, der kan vinde, så vil jeg hellere køre for den person. Så det her med, at teamet er den vigtigste prioritet, det holder fast hele vejen igennem teamet? Ja. Godt. Kan vi forvente at se dig vinde noget i år? Det kan I godt. Når man sidder der på rammen, og smerten den begynder at komme, og benene lige går ondt, hvor stor betydning har hovedet for, at man lykkes med det, man har sat i gang? Det har alt betydning. Hvorfor? Fordi hvis ikke man tror på, at man kan klare det, så, og man ikke har den disciplin til at kunne gennemføre løbende, selvom det går ondt, så når man ikke meget. Hvad er målsætningen for næste år? Det er at være en god holdspiller og så hjælpe holdet frem til nogle gode resultater. Og så hvis man selv får chancen og udnytte det. Og hvilket terræn skal der til, før du udnytter det? Chancen? Det skal være bakket. Hvad er det så for en type løb, som er dit løb? Det er nok mest i flade løb, men hård afslutning. Man kører med om de forskellige spurter, der er, og så kører udbrud, fordi at, så får du de indlagte spurter. Så det der med at komme afsted i det rigtige udbrud og hente de point, der skulle til, det var det, der gav andenpladsen, eller hvad? Nej, det var defekt, der gav mig andenpladsen. Ellers havde jeg fået førstepladsen.